sådan, jeg tænkte, hvor kan Luk man det? røv, blev der sagt. Ja, en der skal være en individuel igen, eller hvad? Så kom. Nej jo, jeg sagde jo bare. Han ramte mig på en gang. Jeg elsker ham, vi er en AFK også. Nej, vi vandt! Det var kun, I var 3 mod 5. Fuck, vi er dårlige. Hvad foregår der? Det var fucking dårligt. Fuck, vi var dårlige. Vi lige spille aim-mappet, det kan ikke. Skulle være sindssygt. Tak, sød. Han close på mig. Jeg faldt ned, jeg faldt ind i jungle. Han går kun CT, Emil. Prøv at CT. Hvad er der? Hvad er der her? Oh my god, jeg tror, du kan se til. Jamen, jeg kan jo godt gå i vinduet, jo. Nice. Jeg ved det ikke. Mid var VP. Maybe one ramp. Jeg er nervøs. Corn. Ramp, many ramp. Altså, Oh my, han holder ikke. Jeg er noget midt-kontroller. Hallo. Fuck laver han? Dør, hvis du piker. Ja, han dør fandme først. Kan du fatte det? Stikker af. Jeg har lavet 3 dage. What? Nej, jeg lever. Kæft, det var pik. Jeg lever. Og nu, det lige var fandme ikke alt, du skal snakke med en. Det er da De ulækkert. har renten på penge der, så er det sgu de larver om ugen. Vende. Det mener jeg, det er sidste gang jeg spiller med ham. Jeg kan sgu da vente til han er færdig med spillet i det mindste. Det gør han jo ikke. Og jeg kan ikke sige det var fordi at vi er bagud, for vi kan jo sagtens vinde det game mere. Emil, jeg er ildet, jeg kan ikke fucking gøre noget. Der er jo så tilbage, Nikolaj. Jeg har en P90. Where are you going? B. Fast B. Fast B, man. No, never lose. G. You know never lose. Yes. I never lose an overpass. Green. Nico! Det var ikke mig. Du hoppede lige i en jord, det var. Hvad fuck var det? Og der er mange. Fuck. Jeg skulle da gå i Jeg skal gå af, hvem er du skal- blå. Det har du seriøst fortjent. Adam. Fuck, det har du fortjent, Nikolaj. Køber du en smoke? Køber du en molo? Hvis jeg står midt Køber på du side en... med en smoke, jeg ved der er en vand. Og der er Ja, en til venstre, og så tager nej, jeg sgu prøv, ikke en han var smoke i hånden og short. smoke. Han var jo short. Hvorfor ville han Jeg ikke siger bare, at smoke? der er ikke en smoke i hånden, for så kan jeg jo ikke dræbe den. Det vil jeg heller ikke gøre, men Nice. hvad så? Ja, det er one, men ikke. Oh my god. Green, you fucking idiot. Kom on, vi skal gå langt hvert game, Emil. Eller hvert her rundt. Fuck, du var heldig der. Jeg er iset. Hvad så, mand? Hvad så, blå? Bare gå tilbage, har du. Nå. Hold nu kæft. Bare et skud i hovedet. Så tager jeg ikke pik. Så kan jeg sagt det, så har jeg sgu ikke peeket. Det mener jeg. Jeg er fortjent dø. Hvad fuck er det der? Yes. Arne kommer over dig. Fuck, det var irriterende. Det var ikke sådan, at der aldrig hjalp mig der.